Yes. Så vi har en sejr mod Herlev i aften og et nederlag i går. Lad os starte lidt i går. Du virkede ikke helt tilfreds efter kampen i går. Nej, det ved jeg ikke. Så tror jeg, det var jeg nødt til dels, fordi vinder skudstatistikken klart. Og spiller i hvert fald to gode perioder, hvor at pucken af en eller anden årsag ikke ville i mål. Det var umiddelbart one of these days. Så det synes jeg, så løber man jo lidt tør for batterier og tro på det, når det ikke rigtig vil lykkes, så scorer de andre bum, og så står vi der og skal prøve at komme tilbage. Men så må jeg tage hatten af for drengene derinde, altså i dag. Det må jeg sige, en fantastisk præstation at kunne tage herud dagen efter så. Og spille mod et ganske, ganske godt hold, og så alligevel at tage en 6-2 sejr, jamen det må jeg sige, det tager jeg hatten af for. Ja, I kommer hurtigt foran 3-0 og får ligesom skabt lidt ro der, men så kommer der lidt tilbage igen, 3-2, og så får I gudslov scoret. Hvad oplever lige de der situationer der, og hvordan takler I lige, at nu kommer de tæt på? Jamen det har præcis, så har vi snakket meget om starten, altså at vi begge to har spillet i går. Og det er ligesom, hvis man kunne få en god start, så kunne det være, at de andre begyndte at hænge lidt efter, og det fik vi. Så kommer de rigtig lidt tæt på os, men det har været kendetegnet for den her gruppe, at keep going, keep playing, vi kører videre. Og det gjorde vi så, og så laver vi 3-3 og vinder 6-2. Det er stærkt. Det er stærkt at komme igen efter et nederlag. Er det du står og ligesom siger, at drengene de maner op i sig selv? Ja, vi gjorde det samme efter Rødovre-kampen, kan man sige. Ikke? Der havde vi jo Aalborg på besøg som et meget, meget, meget stærkt hold. Og der kunne vi også vinde den helt i tredje periode oven i købet. Så det er kendetegnende for den gruppe derinde, at de moser på til hornet, det lyder. Og så ser vi, hvad der står op på tavlen. Men så har vi i hvert fald gjort, hvad vi kunne. Selvtiden har også fået boost. I scorer 0 mål i går, så kan det godt være, at pucken slutter den forkerte vej. I havde en masse powerplays i går, I ikke lige scorede på, men på det allerførste i dag, der får I også bakket en ind. Jamen det er rigtigt. Det har været lidt underligt at gå fra 45% i powerplay til næsten 0 lige pludselig. Og så er det jo vigtigt, at de slutter ind igen. Det er vigtigt for et powerplay, og det gjorde det heldigvis i dag. Så det er vi rigtig glade for. I har en kamp mod Herlev igen på næste fredag her. Er det stadig samme opskrift, ud med fuld fart og få skabt en føring? Det skal vi. Det angreb er det bedste forsvar, har der nogen, der har fortalt mig engang. Så jeg synes ikke første runde her nu. Nu har vi jo mødt alle hold, og der synes jeg ikke, at vi skal begynde at ændre spillestil i forhold til, hvad vi har gjort indtil nu. Så er det klart, at så må vi se, hvordan næste runde går mod alle de andre hold. Men det har da ikke afskrækket os at blive ved med at spille med det her. Det er på den måde, som vi spiller på nu. Tusind tak skal du have her til løbende sejr. Tak skal du have.